Hej og velkommen til MTB Cooking. I dag laver vi en matador. Det er en bøf bernæs pizza, altså med oksekød, bernæssauce og de klassiske andre ingredienser, man putter på en pizza. Først og fremmest så viser vi jer her, hvordan vi lige tager scenen af vores nyretap. Vi vil servere pizzaen her med nyretap, som jo er en okseudskæring, der er dejlig mør og rigtig let at have med at gøre. De kan efterhånden også fås i rigtig mange supermarkeder rundt omkring i Danmark, så det gør det altså nemt at finde den her lækre møre okseudskæring, som heller ikke er særlig dyr. Og vi fjerner den her sene på den, fordi der sidder en sene, som går ned igennem og deler kødet i to. Når man fjerner den, jamen så vil man være tilbage med sådan to store lunser oksekød. Her ser I den store sene, som vi fjernede fra vores nyretap. De her to store stykker af kød, dem kan vi så dele hver især i to, så vi får fire lidt mindre stykker, vi nemt kan stege på panden. For hele vores idé er simpelthen først og fremmest at forstege kødet, og det gør vi altså for at få en flot stegeskorpe yderst på kødet. Vi kan salte, vi kan pebre det, altså give det noget krydderi. Men vi vil ikke stege det helt ind til midten, så det vil sige på panden her i lidt olie, der steger vi det bare et par minutter på hver side, så det får en gylden, flot brun farve, lige bliver brunet af, og så kan det altså tilberedet færdigt i ovnen, når det kommer oven på pizzaen senere. Og når det er det på den anden side også, så snupper vi det fra panden, vi tager det simpelthen af, og så kan vi bruge den samme pande til at tilberede nogle af de andre ingredienser til vores pizza. Vi har skåret nogle løg og nogle champignoner op, og dem vil vi stege i den samme pande, det vil sige, at der er noget god smag fra oksekød, der netop er stegt, som vi altså kan udnytte til vores grøntsager her. Vi salter og vi peberer vores løg og champignoner, og de skal egentlig også bare blive flot gyldne på panden. De skal heller ikke overtilberedes, for vi skal huske igen, de kommer ind i ovnen oven på pizzaen. Men vi vil bare gerne have dem sprødet af, så de afgiver noget af al den hvede, der er i dem. Og så kommer masse god smag i dem. Sødt kommer der frem i løgene, og i svampene får vi bare noget god tekstur og en rigtig lækker smag. Vi krydrer grøntsagerne her med en lille smule frisk estragon. Det giver en rigtig god smag, og det er jo også en komponent, der er i en bearnaisesauce, som jo skal på vores pizza lidt senere. Først og fremmest, så vil vi lige have skåret vores nyretap op i nogle mindre stykker. Og der kan man med fordel lige sådan putte kniven lidt på skrå, og altså få sådan nogle lidt længere filetagtige stykker. Og som I ser her, så er den jo stegt rigtig fint. Den er jo ikke gennemstegt overhovedet, den er stadig meget rå i midten. Og det var også vores tanke, at vi simpelthen skal have den til at tilberede færdig inde i ovnen, det her oksekød. Men det ser jo lækkert ud, og som I kan fornemme, er det altså rigtig mørt. Og vi lavede fire pizzaer denne dag, så selvfølgelig skal der altså en del oksekød til, fordi det er en stor del af pizzaen. Vi vil gerne have forholdsvis meget nyretap på hver af vores pizzaer. Her har vi nogle pizzadeje, de har ligget og hævet i over 24 timer på køl, og vi har vist jer masse gange, hvordan vi laver vores pizzadej, så den vil vi bare linke til her. Men vi viser jer lige, hvordan vi godt kan lide at vende vores rå pizzadej her i lidt semolina, som er den her grove durumhvedemel, som simpelthen gør det nemmere for os at sprede pizzadejen ud. Og det gør vi altså på et stykke bagepapir her. Men det giver også et godt sprødt element til dejen, at der er den her ligesom ydre skorpe med semolina. Og vi vil gerne have en forholdsvis tynd pizzadej her, så som I ser, så har vi bredt den godt ud og gjort den godt tynd. Vi har lavet en tomatsovs bare på flåede tomater i en skål med lidt balsamico, vinegar og salt og peber. Super nemt, og den kan spredes i et flot tyndt lag ud på vores pizzabund. Så skal vi have mozzarella ovenpå. Vi har noget revet mozzarella her, som vil give en rigtig god bund på pizzaen, inden vi dernæst kan lægge vores svampe og vores løg, som vi stegte tidligere, og så selvfølgelig stykker af vores nyretap. Og vær generøs med den, som nævnt, så er det en stor del af sådan en matador. Det er jo bøf-elementet. Og så lægger vi tyndskårne røde peberfrugter, som vil give et rigtig godt frisk twist og stå som en god kontrast til de andre ingredienser. Og så kan vi ved hjælp af en sprøjtepose, som er sådan en, man kan bruge til for eksempel at lave chokoladetrøfler eller flødeboller, eller hvad man gør, så kan man lægge sin bearnaisesauce ned i den og sprøjte den ud i de her runde cirkler rundt omkring på pizzaen.
Som I ser her, jamen så står den super skarpt, inden den kommer i ovnen, og det gør den i en 8-10-12 minutter, afhængig af, hvor meget varme der er på din ovn. Og den er blevet lagt på en super varm pizzasten, som har stået i ovnen og varmet op i noget tid på maks temperatur. Og det betyder, at vi har en god sprød pizza her. Det kan I helt sikkert høre her, at det er en sprød pizza. Den er fin og tynd i skorpen, og samtidig har den det her sådan lidt klassiske pizza-element, altså hvor at, det hele kommer bare sammen på en god måde med både tomatsovs og ost, stykker af oksekød og den lidt syrlige bearnaisesovs, og så de her røde peberfrugter og svampe og løg. Det var et fantastisk resultat. Jeg ved ikke, om I kender Matador-pizzaen måske fra jeres egen i Danmark, men det er jo en super sjov blanding af diverse ingredienser på en pizza, men det fungerer bare sindssygt godt. Tak fordi I så med hos MTV Cooking, det sætter vi stor pris på. I må endelig like filmen her og abonnere, hvis ikke I gør det endnu. Og så ses vi snart i en ny film. Hej hej.